Skal Jeg vi vil prøve at fortælle? åbne browser og noget forskelligt. Ja, heroppe. Ja, hernede. Der. Og der. Der. Ja. Ja. Alt det der er inde lige nu, det blev så optaget. Okay. Det er på video. Video. Der er inde til musik. Jo, der er en video. Prøv at klik på den. Ja. Og så klik igen. Herinde. Så prøv at klik på den. Ja, anbefale indstillinger. Det klikker vi på. Ja. Ja. Og så siger du udfør. Ja. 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 De er vist lige nede og... Nej. Det kan være. Hvor er det godt. Nu får du lidt en film ind på. Visuelt Og du optager stadigvæk. Ja. Du kan så rykke den indenfor. Ikke, nej, du flytter den der. Undskyld. Oppe ved blå her i mellemringen. Der. Ja. Klik, og så trækker du sådan ind. Har vi nok nu? Så lukker du den. Og der gjorde vi stopper det her. Ja.